Og så er vi tilbage på Linak Arena her i Guderup, hvor vi altså i dag følger pokalkampen mellem Æren og Vendsyssel, altså Superliga-holdet Vendsyssel, som altså er taget her til Als for at spille pokalkamp. Og jeg kan sige, at der bliver i hvert fald scoret mål. 1200 tilskuere er på plads og følger hjemmekampen her med Æren, og desværre så kan man jo sige, at målene bliver ikke helt scoret i hjemmeholdet Ærens favør. Hvis jeg meget sådan kort skal lige løbe igennem, hvad der er sket her i første halvleg, ja, så efter 6 minutter spil, så bliver der scoret til 0-1 på et selvmål af Æren, og dermed Vendsyssel foran 1-0. 7 minutter senere, ja, så bliver der faktisk scoret til 0-2. Og det var altså så Vendsyssel, som bragte foran til 2-0. Så var der et straffespark til Æren 12 minutter ind i kampen, og hvad hedder det, der bliver der så scoret til 1-2. 5 minutter senere var der så straffespark til Vendsyssel, men det blev faktisk reddet af Ærens målmand. 30 minutter senere så scorer Vendsyssel så foran til 3-1 bliver det så, og 3 minutter senere så bliver det 4-1, og så et par minutter senere så bliver det 5-1, og det er altså således også halvlejsresultatet her mellem Ærens og Vendsyssel i den her pokalkamp. Og Michael, assistenttræner, du tippede jo 1-1. Ja, det var nok set lidt i det positive lys, skal vi ikke sige det sådan. Det kommer nok ikke helt bag på os alligevel, skal vi ikke sige det sådan. Det er jo et mandskab, der er vant til at træne, jeg ved ikke hvor mange gange i ugen, og de skulle jo gerne kunne spille lidt hurtigere end os. Det har vi også fået at mærke. Men når du har set kampen i dag, så man må sige, altså bolden foregår meget foran jeres mål, det må man sige. Det gør det, det gør det. Men igen, det er heller ikke noget, der kommer bag på os. Det var også lidt vores taktik, vil jeg sige, at vi skulle prøve at se, om vi kunne pakke os lidt. Når du så kigger på kampen her i første halvleg, er der så nogle ting, ligesom jeg tror, I skal gå lidt anderledes i anden halvleg, som går i gang her lidt senere? Ja, vi vil rigtig gerne se, om vi kan holde en lille smule mere på bolden. Det er ikke nogen hemmelighed, vi har nok ikke haft bolden største del af tiden, skal vi ikke sige det på den måde. Så vi håber, at vi kan holde lidt bedre på bolden og dermed få presset lidt af vores bagerste kæde også. Og man kan sige, der skal jo ske en lille smule forandringer, hvis det er sådan, at det skal blive 2-2, som du tippede her før kampen. Det kan næsten ikke lade sig gøre, vel? Det skal man jo aldrig sige. Det er jo fodbold. Det er jo alt kan jo lade sig gøre i princippet, ikke også? Ikke? Men det er vel en anden spillestil, skal ikke for dagen, hvis det skal ske. Det er det. Men igen, den speed og altså, den kraft, det de kommer til kampen med, det har vi nok svært ved at matche lige meget, om vi så har en rigtig, rigtig god dag. Men vi forsøger at se, om vi kan spille lidt mere, og så kommer der også lidt par indskiftninger. Så. Men man kan så sige i hvert fald, de 1200 tilskuere, som er mødt frem for at hæppe på hjemmeholdet her, de har i hvert fald en dejlig aften, kan man sige. Solen skinner, og der bliver scoret masser af mål. Præcis. Og så. Det er jo en god kamp for dem i hvert fald. Der, som du siger, der kommer nogle mål, og ja, god stemning, godt vejr. Så. Og det er vel også det, kan man sige, der også er vigtigt, når vi snakker fodbold, og vi snakker klubfodbold, og her, hvor jeg siger, ja, det kan man jo godt sige, ja, er en flok amatører, som jo ikke får løn, fordi de ikke går og laver mod et Superliga-hold, som jo, som du siger, træner hver dag. Men hyggen, stemningen, den er her i hvert fald. Det er den, præcis, og det er også det, vi er kendt for herude. Godt. Det er det. Michael, gå ned og snakke med spillerne og trænerne, og sørg for at få nogle flere mål til os selv. Vi skal gøre, skal vi ikke sige gerne. Det, og så ses vi efter kampen her, når den er færdig. Det er en aftale. Det er godt. Og så kan jeg ellers sige, at vi følger altså med på Sønderborg Nyheds Facebook-side. Vi kan desværre ikke sende kampen, for det har vi altså ikke rettighederne til. Men altså, jeg kan sige, at stillingen her efter første halvleg mellem Æren og Vendsyssel, ja, det er altså 5-1 i Vendsyssels favør.